Jeg har lige købt mig en makro, og nu pakker vi den ud og ser, hvad der gemmer sig af godter hernede. Bæresele og alt det her ting og tanger. Og fuld adapter. Solskygge. Bum bum bum. Og så selveste Calorius. Og en brugsforvirring sandelig også. Ja. Og flot taske. Ah, den her til tasken. Ja. Det er sådan noget, man aldrig bruger, fordi man kommer det jo ned i sin anden fototaske, men det er med. Hallihallo. Og der er selv vel polstret. Nå, nå, nå. Ja. Ah, så geht's. So geht's gut. Ja. Ej, hvor mange skygger er der med. Mere skygge. Ja. Og så til Los Productos itself. 105 mm. 2,8 Sigma. Og med det hele. Made in Japan. Ja.